Zinnen, ja, is mij wel een beetje zoorbaar, prins. Oei. Klaarkaken. Hvordan klarer du det så, når du ikke har nogen penge, som for eksempel i dag og i morgen? Jeg har været i Rejderholm. Der er, hvordan jeg klarer det. Ja. Man slås. Hvordan ser det ud med din økonomiske situation? Ja, jorden er flad. Er du flad? Jorden er flad, ja. Hvor mange penge har du sådan om dagen? Jeg får udbetalt Københavns Kommune 180 kroner. 170. Det er jo til operation dagsværk. Om dagen? Ja. Hvor henter du dem henad? De bliver sat ind i Unibank. Kroner om dagen. Kan du få det til at gå til? Jeg synes, det ser meget.